Du har taget testen De 5 type overtænkere, og du er landet på at være perfektionisten. Og måske er du meget overrasket, måske er du faktisk overhovedet ikke overrasket over, at det her det er den personlighedstype, som du er landet på. Perfektionisten der er en god sætning, man kan forklare det på bedst mulig måde, at hvis bedre er muligt, så er det ikke godt nok. At det er en sætning, som indrammer, hvordan du ofte kan have det omkring dig selv. Og også når du optræder i situationer med andre mennesker, så er det vigtigt, at mennesker de ser en forside, en facade af dig, der fremstår perfekt for hver en pris. Det betyder også, at du ofte vil kæmpe med følelsen, at det du gør ikke er godt nok i andre menneskers øjne, eller ofte måske vil kæmpe med kontrol eller en følelse af utilstrækkelighed, fordi at det netop er så vigtigt, at du er perfektionisten, fordi du er på arbejde, og det betyder, at det skal være perfekt. Og derfor vil du også læse lige her nedenunder nogle forskellige beskrivelser på, hvordan du typisk kan kæmpe med et mønster i dit liv som perfektionist, men også hvordan du kan opleve at arbejde med nogle konkrete ting, hvis du er en perfektionist, og opleve frihed for det, og dermed også frihed for at kæmpe med, hvad andre tænker om den du er.